Hej. Vi er taget på strandjagt. Vi har taget Emils fede alubåd her med, og vi skal se, om vi kan skyde land. Vi er landet her fra ikke tidlig morgen, men sådan semi-tidlig morgen. Og der er landet et par ind allerede. Ja, vi havde 20, der fløj ind over os, ikke, da vi ikke var klar. Der var vi ved at sætte op, og så fik de, så lettede de, det var en helt flot træk. Så vi ligger lige der, hvor de flyver. Så vi har haft en chance, men der var vi heller ikke lige klar. Så nu er vi klar. Nu er vi sat op, nu er vi klar. Vi har lokkerne ude her. Nogle herovre, lidt her, nogle derovre, og så svanerne her i midten. Vi sidder lidt dårligt, fordi vi har sol i skærmen. Men det er her, de vil være, og det er her, de trækker. Der har jeg haft god jagt før. Så Monika, er det din første grøn, sådan en vilde grøn, du skal have i dag? Det ville være dejligt. Jeg har ikke skudt en grøn, jeg har kun skudt bivænderne der. Du har skudt en grøn, men det var sådan en, der var sat ud, ikke? Ja, rigtig. En klassisk grøn. Nu bliver det en vild en, måske. Men jeg kan ikke sætte... Det er målet. Jeg vil have lavet sådan, så man sidder. Så vil have sådan et tag, der er her over os. Så vi har en sprække, vi kan kigge ud igennem her. Og så jeg tænker altså også, at jeg bygger det. Og så bruger jeg det her hæsje lige der, og så bygger jeg sgu et nyt på et tidspunkt. Der er ikke rigtig sket noget her i lang tid. Se, den der, den flyver ude på midten, og så flyver den derind og vil derned af landet. Der flyver en masse ude på vandet, der flyver den vej der. Jeg vil over der ligge, hvor vi lå med Christian. Jeg har hørt, at Emil har taget Stig Rossen med. Stig Rossen? Ja. Har du ikke taget Kro Sanger med? Nå. Han må være definitionen på en Kro Sanger, ja? Jeg kan godt se, at vi er sådan nogle jæger, der... Seriøse? Ja, seriøse, omkring det. Benhårde og topseriøse. Hvis de lander, så skyder jeg dem. Kig også til venstre. Nej, du skal også op og skyde. Det er fint, det er en anden skud. Det er faktisk et godt spørgsmål. Har du ikke to antrækker før? Jo, det var det sgu. Jeg tager den der til for mig. Det var mig. Du fik en. Konge. Wow. Hold da kæft, hvor er den flot. Der lige fremme en hel masse. Jo. Det gør det.
Var det bare eller bare? Jeg tror, det var en deler. Den fik lige et dobbeltklap lige i røven. Venstre. Venstre der. Og der. Jeg tager den. Går du ud, eller skal jeg gøre det? Mens jeg hentede pibeanden, tog Emil sin skydepram ud efter gråanden. Var det dig, der skyder den der? Jeg ved det ikke. Jeg er faktisk i tvivl. Jeg tror det måske. Var det ikke den, der ser skidt ned? Altså, der var en, der landede, der var død. Ja. Vi skød en hver, ikke? Jo. Du kan jo se det på det. Jeg skød den ene, og så skød vi den begge to, bam, og så røg den ned. Og så kom der en til. Skød jeg den, eller skød du den? Den skød jeg, ja. Og så gik den ned. Ja. Det var dig, der hentede den. Det er din hand, du skal have med hjem. Jeg vil ikke sige, at hvis du skød til dem begge to, så er det din første gråand. Det var det for i dag. Missionen er lykkedes. Jeg skød min første gråand. Yes. Det var dejligt. Det var sindssygt fedt. Vi har ligesom fundet ud af, at nu hvor vinden har taget til her, så gider de ikke rigtig lande. Vi har været ude hele dagen, og det har været pisse fedt. Ja. Din båd har fungeret rigtig godt. Ja. Vi har budt fire dejlige ender. Jeg vil ikke hjem. Og Emil vil ikke hjem, og jeg er ved at være lidt kold, så jeg tror at snart, vi stopper. Men knæk og bræk derude, og tak fordi I kiggede med. Hej. Hej.